Kære dronning Margrethe, der er tilsyneladende ikke længere særlig mange danskere, som har noget klart billede af, hvad deres funktion i det danske samfund er. De fleste opfatter dem nok som en repræsentativ institution, der lejlighedsvist inviterer statsrådet til eftermiddagste, modtager fremmede statsoverhoveder og rejser jorden tyndt for at repræsentere Danmark kommercielt. Atter andre, der læser grundloven bogstaveligt, anser dem for at ligge inde med en nærmest absolut magt. Sandheden er, at de formodes at holde dem fra politik, men at de samtidig er grundlovens og demokratiets sikkerhedsventil. I det de besidder den formelle magt til at afvise at underskrive love, der efter deres opfattelse strider mod grundloven eller det danske folks ønsker. Den sidste gang en dansk monark benyttede sig af denne magt, var i 1920, da deres bedstefar korrekt vurderede, at regeringen Zahles politik stred mod befolkningens ønsker og Danmarks interesser. Imidlertid er der vokset en bevidsthed frem om, at de ikke har forvaltet denne opgave som demokratiets sikkerhedsventil optimalt. En lang række love, der er klart grundlovsstridige, er passeret hen over deres bord og er blevet forsynet med deres underskrift tilsyneladende uden dybere refleksion. Jeg hentyder her først og fremmest til terrorpakke 1 og 2, der samlet og hver for sig udgør en klar krænkelse af grundlovs paragraf 72, samt kontanthjælpsloftet, som udgør en krænkelse af grundlovens paragraf 75 stykke 2. Stykke 1 har de facto været ude af kraft i 45 år. Det er den, der handler om alles ret til et arbejde. Stykke 2 handler om alles ret til forsørgelse, og den er altså nu blevet frataget 155.000 af deres undersåtter. Danmark har på et grundlag, der har vist sig fuldstændig og aldeles stridende mod international ret, deltaget i en række aggressionskrige mod stater, som hverken har krænket Danmark eller Danmarks allierede, og som har skabt en byrde i form af en kæmpemæssig flygtningestrøm, en byrde, som de svageste af deres undersåtter bærer størstedelen af. Ambassadør Taksøe Jensens rapport har klart vist, at den danske krigsdeltagelse i Mellemøsten og i Nordafrika er i strid ikke alene med skatteydernes, men også Danmarks videre udenrigspolitiske interesser. Denne perversitet må ophøre. Vores politikere har gennemført en politisk mørklægningslov, der eufemistisk kaldes offentlighedsloven, som 65% af befolkningen var imod. Og et salg af Danmarks infrastruktur ovenikøbet til halv pris er blevet gennemført mod 80% af befolkningens ønske. Alle disse voldsomme indgreb har fundet sted, uden at man formelt har spurgt befolkningen gennem folkeafstemning, at den indlysende årsag af samtlige indgreb med stor sandsynlighed ville være blevet stemt ned. Der forestår nu en række endnu mere vidtgående og dybt krænkende tiltag, såsom ulovlig indsamling af danskernes DNA og indgreb i ytringsfriheden, som er indvarslet af en minister, der kalder sine landsmænd for landsbytosser, og klart giver udtryk for, at han ønsker at lukke munden på dem. Sker det, får vi en fake news-lov, der monopoliserer sandheden, eller rettere monopoliserer retten til at lyve, for vi er alle bevidste om, at der lyves for os dagligt. Så eksisterer demokratiet ikke længere. Det er nu sidste chance for dem til at vise, at de er opgaven voksen, og at de er parat til at gøre deres pligt, også når det gør ondt og indebærer en personlig risiko for dem. Hvis de vil bevare vores respekt nu, så skal de nu sætte hælene ned og nægte at underskrive flere love, der krænker den grundlov, som de er sat i verden for at forsvare.